Altså, det er både godt og skidt, vil jeg sige, fordi først og fremmest har jeg jo den holdning, der hedder stop spild af EU-penge. Der har jo lige været en meget omfattende EU-forskningsprojekt, der hedder Fusion, som vi har deltaget i 4 år. Projektet har faktisk er kommet med definitioner på, hvordan måler man madspil og så videre og så videre. Og derudover er jeg også medudvikler af det, der hedder Food Losses and Waste Protocol. Det er sådan en international standard for måling madspil. Så det vil sige, de her både data fra Fusions og data fra Food Losses and Waste Protocol, de synes jeg personligt bør bruges i videre arbejde i det her EU-platform. Og heldigvis er det også indstillet på det, så det er rigtig godt. Men det, der er vigtigt, det er, at vi ikke endnu engang skal bruge 4 år på at diskutere, hvad er madspil, hvordan måler man madspil osv. Fordi vi skal altså i gang med at reducere madspil, i stedet for bare at snakke om det.